Jamen jeg må sige, det er virkelig overraskende egentlig, hvor ægte positive de er. Det er ikke sådan noget falsk, når jeg synes, at de virker virkelig ægte, når de kommer. For eksempel så mødte vi i dag en dame i en bil, som dyttede efter os og holdt stille, selvom der var 10 biler bagved. Og så råbte hun efter os, I love Danmark, så lå Dannebrog i forruden af bilen. Så bare sådan en oplevelse, en helt anonym, tilfældig pervertering, der kommer, og det virker virkelig ægte. Jamen jeg synes, det er et pragtfuldt sted. Og jeg kan rent faktisk godt lide det der Atlanterhav, der har sådan lidt vildt over sig. Fantastisk. Det var så snilt at komme hertil. Og vi er jo ikke blevet skuffet, det må vi jo sige. Det var helt fantastisk. Jeg er historielærer og har altid ønsket at komme ud og se nogle af de steder, hvor vi har haft vores kolonier. Og det har bare været sådan et par små prikker førhen. Nu er det blevet til den første ø her, og så skal vi se to mere på onsdag fremad. Så det er bare fantastisk at få sat ting på alle de der ting, man har læst om. Hvis folk hilser på os, så vil de meget gerne have, at vi hilser igen. Og jeg synes faktisk, der er en meget høflig tone på øen. Det kan jeg godt lide. Hvad betyder det for jer, at der er dansk guide, der kan fortælle om de ting, vi ser? Det betyder rigtig meget for os som voksne, men i hvert fald også for børnene. Fordi selvfølgelig kan de lidt engelsk, men de kan jo ikke forstå sproget helt. Så det betyder rigtig meget. Det er en af grundene til, at vi har valgt Brage Tours faktisk. De er så dygtige at have i den grad sat sig ind i stoffet. Jeg har selv læst meget inden, men alt det, de siger, det kan man ikke genkende til, og de er rigtig dygtige. Så det synes jeg, man får en god information. Så det er dejligt. De er fantastiske. De er bare friske, og de ved sørme, hvad de snakker om. De har styr på alle de der årstal og historien hernede. De er super gode. De er så engagerede. Befolkningen er meget bevidst om, at danskerne har ejet øen engang. Og jeg siger, det er jo med en vis stolthed, at vi har været her. Men også med en vis ydmyghed, fordi at, man kan jo sige, vi havde jo også slaver dengang. Og det er vi jo ikke selv så glade for i dag, at det var på den måde. Men så er vi glade for, at der var nogen, der var med til at ophæve det. De er bare søde og rare. De smiler, og de griner, og man kan altid slå en sludder af med dem. Og der er ingen, der har travlt. Det er så skønt. Det er den der måde, man skal holde ferie på. Der er ingen, der har travlt. Jeg kan 100% tilslutte mig de andre gæsters begejstring for de dansk-vestindiske øer. Jeg kan ikke nævne noget andet sted i verden, hvor vi kan rejse så langt væk og så finde så meget dansk historie. Det er utrolig fascinerende, og man kan samtidig kombinere det med dagsferie, for selvom man ikke når at besøge alle strande, så er det næsten ligegyldigt, hvilken man vælger, den skuffer ikke. Hotellerne er meget forskellige, og her skal man bare finde det, som passer til ens behov og pengepunkt. Alt findes. Dansk Vestindien er på alle tænkelige måder en utrolig stor ferieoplevelse. Jeg er meget overrasket over, hvor meget dansk historie, der stadigvæk er hernede, og jeg må sige, at guiderne de er med til at gøre den både levende og spændende. Så derfor så kan jeg også anbefale, at du tager med på udflugterne hernede, fordi så får du virkelig meget at vide. Strandene hernede, de er ubeskrivelige, og det betyder også, at du kan kombinere din kulturelle ferie med badeferie. Til spørgsmålet, om man skal besøge alle tre øer hernede, så vil jeg sige, at det skal du. Fordi de er så forskellige, og på samme rejse, der kan du altså besøge alle tre øer, og på den måde så også finde ud af, hvor forskellige de i virkeligheden er. Det jeg nok vil huske allermest fra den her tur, det er, når man tænker på, hvor hårdt livet har været for slaverne herude, ja, så bliver man altså ganske rørt over den gæstfrihed og den venlighed og imødekommenhed, som man møder herude af lokalbefolkningen, når de hører, man kommer fra Danmark. Husk, at du kan læse meget mere om min tur inde på den adresse, der står på skærmen lige nu. Der skriver jeg en blog inde fra min rejse. Du kan se en masse videoklip, og jeg fortæller en masse gode tips og råd til din rejse til Dansk Vestindien. Så her fra St. Thomas er der kun tilbage at sige, ha' det rigtig godt, til vi ses igen.